er at se på det hele menneske. Og at lide af en psykisk lidelse, det er en kompleks problematik, som rammer både det sociale, det daglige liv, ens livskvalitet på alle mulige måder. Kig på det hele menneske for at få den rette hjælp, tænker jeg. At man har tid til at forstå patienten, kunne udrede de forskellige årsagssammenhænge, der er, som har gjort patienten syg.